vi gerne lavet beviset for diskriminantformen for en andengradsligning. Og vi starter derved ved at skrive andengradsligningen op. Herefter så får vi så en lys idé, og den lys idé er vi i gang med 4a på begge sider. Med lighedstegn. Og det bliver så her til 4a i anden x i anden plus 4 abx plus 4ac. Og herover bliver det bare til 0, fordi når du ganger noget med 0, så bliver det bare 0. Derefter får vi en anden lys idé ved at sætte d ind på begge sider. Og på venstre side, der sætter vi d ind som b i anden minus 4ac. Mens vi herover bare sætter det ind som d, så d plus 0, det giver d. Og her kan vi så se, at de her plus 4ac og de her minus 4ac, de går ud med hinanden. Og så har vi heroppe 4a i anden x i anden plus 4abx plus b i anden lige d tilbage. Ja, og her kan vi så bruge den her tolede kvadratteknik til at lave det om fra det her til her. Og det gør vi sådan, at det kommer til at hedde parentes 2ax plus b parentes med de anden er lige med d. Og det vi så gerne vil gøre nu, det er, at vi gerne vil isolere x. Og det gør vi ved at tage kvadratroden på begge sider. Så hvis vi tager kvadratroden her og kvadratroden her, så kan de der to ud med hinanden. Så det bliver 2ax plus b er lige med plus minus kvadratroden af d, da der er to løsninger for d. Og derefter så minuser vi så med b på begge sider, så det bliver 2ax er lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Og herefter så vil vi gerne det sidste trin for at isolere x, så vi dividerer med 2a på begge sider, så det bliver x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d divideret i 2a. Og det er beviset for diskriminantformen.